Continue 1.4 miles, then turn right on Lake Wilson Road. Okay. Så du ellers kommet på kørevejen, ikke lidt? Så kommer vi faktisk op til supermarkedsområdet med Publix, hedder det center. Man kan handle. Det ligger få minutter fra Terrace Ridge. Og vi drejer lige rundt her. Der ligger supermarkedet til højre. Der ligger supermarked og pizzeria og pharmacy og frisør og nail og alt. Der ligger et lille center. Er det svært spørgsmål? Skal du optage, ikke? Jo. Bare rødt. Kommer herned til... Hvad? Det regner jeg med, ja. Så kommer han ned til en lille sidegade hernede, som hedder Town Center Boulevard, hvor man lige drejer til venstre. Town Center East. Der er vi lige en bandit bag ved os. Så. For god skyld vil jeg bare sige, at vi kører en Chevrolet Camaro SS fra 2010 med en 6,2 liters V8. Vi er vel i USA. Vi vil lige tanke den for 210 kroner. Top. Så kan jeg lige se, hvad ham bagved skal. Så fiser jeg lige stille og roligt forbi gaten. Fordi han må ikke vide, at vi kan trickset. Han ser simpelthen med rundt. Så han drejet ind ved tavlen. Nu kan vi lige ned i bunden af det center, hvor vi ikke bor, og der ikke kommer til at bo. Men bare for at vise, at det er sådan et område med sådan nogle gates, hele balladen her. Det er et andet fint sted, der hedder Town Center Resort, hvor det er fulde huse. Altså ikke lejligheder, men huse. Og vender jeg lige den store amerikanerskøjte. Og du kan stille derovre. Så kan I se ved Terrace Ridge udefra. Resortet udefra simpelthen. Meget stille og roligt i community. Og kan jeg lige her venter på ham, at han kører ind, så han kører ind. Så gør vi det i dag, at så kan I se Terrace Ridge.
ligger lige der. Så drejer jeg lige ind, for jeg kan et lille trick, som jeg har lært af mine ejendomsmænd. Jeg håber, at det stadig virker. Ja, så kommer vi til at se lidt skøre ud. Jeg kører simpelthen ind til sin gate her. Kommer ikke på, hvad tid den gør det. Sådan der. Så åbner den fine lille gate op. Så vil vi lige prøve at tage en lille tur rundt på Terrace Ridge. Her, det er centret. Og lige forud af klubhuset. Nu tager jeg over til den lejlighed, som hedder 312. Som I kan se, så er der en masse liv. Uden der er rigtig meget liv, så er der bare stille og roligt gang inden, når der lige vasker bil der. Så hvis man kigger her til venstre her, der ligger opgangen sådan set på 312 herovre. Og det er så lejligheden på den anden side ud mod poolen, som så er ledig. Det er den, der for eksempel har patienter for. Så kan vi fortsætte lidt rundt her. Det er jo en, vejen hedder, hvilket? Det er den der, ikke? Nej. Nej, det er den. Ja, det er den helt herovre. Den hedder god årsag Terrace Ridge Circle, fordi vejen er en stor cirkel, man kan rundt i. Hvis faren lige klikker ind til venstre der, så kan vi se, der ligger et poolområde. Og en volleybane. Den ligger altså inde i midten af den her cirkel. Så kan jeg lige trille stille og roligt frem. Så kan man se, at alle solsengene står der. Og der står nogen, der bader, kan jeg høre. Og bagsiden af klubhuset, kan man sige, som vi så forfra før. Så kører jeg helt vejen herop. Og det skal vi så over i 815, det er altså... nej, det er videre. Så over i bygning 8. Hvis jeg mærker til, at solen kommer fra lige nu, så er det altså eftermiddag, solen er på vej ned. Så den går altså ned i, som sædvanligt, i vest. Og derfor kan man sige på de kigger, hvis vi stopper her og kigger op på det værelse, de vinduer for inden af huset. Ja, der er ovenpå. Ja. Den her vej. Den der. Og se det der lejlighed, eller vinduer, der er derovre i toppen der. Det er altså lige under det, I kan se lige i toppen af vinduet. Det er altså den lejlighed, vi kigger på nu. Det er altså indelejligheden med vinduerne ud mod solen her til eftermiddag. Nu kommer jeg tilbage igen. De garager til på højre kan man sådan set leje for godt og vel $100 om måneden. Der er lyst til det. Og så er det faktisk lige den opgang, der er her. Man går op igennem der, og så er det altså det, man kalder amerikansk anden sal, som det vi svarer til første sal hjemme i Danmark. Og så bare lige køre kameraet ud og så lidt opad. Så er det den, der ligger der, ja. Der står en dame derude. Okay. Det er den lejlighed. Og nu kan I se, hvis man kigger fremad igen. Nu er vi sådan set tilbage i midten igen. Og klubhuset ligger over til venstre. Det hele er jo fint og nydeligt og rengjort og lækkert. Der fejler ikke noget. Der er indgang til poolen, så hvis man forestiller sig at gå over for den lejlighed lidt derovre herover til, så er der vel 30-40 meter. Det er jo ingenting. Så nu kører vi ud igennem gaten igen. Så skal I se, hvordan det fungerer. Det er jo en lille gate community, så man fiser simpelthen hen mod gaten ved sin lille bil her. Og så plejer den gerne at åbne. Der. Og så kan vi lige slutte af med at vise, hvad navnet på vores lille sted her det hedder. Det hedder nemlig Town Center. Terrace Ridge at Town Center. Ja. Og ja, kvarteret viser jo meget pænt, hyggeligt kvarter med det hele.